Hej, og der er nogen, der har spurgt, hvad for en slags tastatur, og hvad for en slags computer du har. Så jeg vil gerne sige, hvad for nogle computer jeg har. Jeg har et Logitech-skærm, en Logitech-tastatur, og i skærmen der er det sådan et Samsung. Computeren, det er en helt normal gamer-PC. Det er nice. Og ja, og det er bare sådan en kedelig HP-mus, og jeg har også en, der hedder Microsoft, og så har jeg en, der hedder Dell, Dell. Den er fin nok, men jeg lige nu bruger den der software. Jeg synes den er her nice, og den er god at holde i. Og så har jeg sådan en Razer mouse, som en af mine venner også har. Den er også nice. Og en Logitech skærm. Så jeg har 2 skærme, 2 tastaturer, 2 mus og højttaler. Det er sådan med bas i. Altec et eller andet. Jeg kan ikke lide helt. Så det var det. Hej, håber I har det godt.